Den her går ud til børn med briller. Dem der bliver kaldt stræber der. Hej. Velkommen til Sved på Panden. I dag, der skal vi lære om kondital. Jamen altså, kondition det er jo et udtryk for, hvor effektiv kroppen egentlig er til at optage ilt. Altså, hvor gode er lungerne til at ilte blodet? Hvor effektiv kan dit hjerte pumpe blodet rundt i kroppen? Og hvor gode er dine muskelceller til at tage ilten til sig og få dannet det her energi? For at finde ud af, hvor god kondi du er i, så er det jo med at benytte et kondital. Det finder vi ud af ved at lave et regnestykke, hvor det er, hvor mange milliliter man optager per minut per kilo, man vejer. Altså, vi kan jo tage et eksempel som, hvis det er, man for eksempel har 50 i kondital. Det betyder, at personen altså optager 50 milliliter per minut per kilo, personen vejer. Eliteudøvere for eksempel, de har jo kanon. Altså dem, der udøver sport sådan med høj intensitet og i lang tid ad gangen. Altså sådan noget som langrend og cykling, der har de utrolig store muskler, som de hele tiden skal holde i gang i længere tid. Jo ældre du bliver, jo mere falder dit kondital. Og det er lige meget, hvor meget du træner. Og det er sådan set fordi, at hjertets makspuls falder faktisk med 1 slag per år. Og det gør din åndedrætsmuskel også. Altså ikke falder med et slag. Men det bliver også svækket for hver år, der går. Og når de to faktorer spiller ind, så daler dit iltoptag jo også, og dit kondital. Det er en rigtig god vane at have et højt kondital. Og det hele afhænger sådan set af blodets kredsløb i din krop. Vi vil lave et lille forsøg, hvor vi skal måle konditallet. I dette tilfælde så bliver forsøgspersonen Morten, som skal udføre aerob arbejde. Det betyder, hvor meget ilt kan han egentlig optage ved fysisk belastning. Og i dette tilfælde, så skal han forsøget gå ud på i al sin enkelhed, at Morten skal cykle. Vi måler belastningen i watt, og det er i, hvor meget modstand Morten han egentlig får på den her cykel. Ja, her sidder vi så med Morten. Morten han er i gang med at varme op til vores forsøg. Vi har givet Morten en pulsmåler på, som I kan se. Han har ur på armen, så er vi klar. Morten han varmer op nu, fordi der ikke skal gå en anaerob proces i gang, hvor han begynder at danne mælkesyre, når vi går i gang med det rigtige forsøg. Tak for det, Natasja. Ved fysisk aktivitet, der kan man faktisk øge sin mængde af hemoglobin i blodet. Altså derved, så kan man faktisk transportere mere ilt ud til cellerne. Det er jo egentlig meget smart. Andre ting, man egentlig også kan øge for at få et bedre kondital, det er jo for eksempel ens lungekapacitet eller den slagvolume, dit hjerte slår med. For at få iltet blodet, så skal man jo trække luft ned i lungerne. Og her diffunderer ilten til blodet ved hjælp af alveolerne. Det der sker nu, det er, at Morten han sætter belastningen op på cyklen, sådan så vi kan få hans puls op og ligge mellem 120 og 140. Morten han har nu som sagt siddet her i 5 minutter, og der har han siddet med en gennemsnitspuls på 135 med 130 watt. Vi kan se på Morten, at han begynder at svede kraftigt, hvis vi prøver at kigge ham i panden. Det drypper faktisk af ham. Og vi skal faktisk have Morten til at svede endnu mere, for vi skal have hans puls op og ligge på mellem 140 og 170 nu. Så derfor så skal vi også have øget intensiteten. Og så tror jeg, vi vil lade Morten sidde her 5 minutter mere. Han er ret. På grund af det gode vejr, så er vi fandme lige rykket udenfor. Solen skinner. Det her det er meget, meget bedre at optage ud. Nå. Tilbage til, hvordan at Morten han sidder på den her cykel og trækker vejret. Når han optager en masse ilt ned i lungerne, så er der nogle små poser, kan vi kalde dem, som kaldes alveoler, som sidder nede ved lungerne. Tæt ved alveolerne, der ligger der et kapillærnet. Inde ved det her kapillærnet, de optager det her ilt, det hedder diffusion, hvor at alle de små røde blodceller, de optager alt det her ilt og transporterer det videre ud i cellerne. Sådan fungerer. Nu er ilten på vej ud til cellerne igennem blodet. Og det har vi en lille formel på. Vi optager glukose og ilt. Det bliver jo til kuldioxid og vand. Det hele det ender ud i en fantastisk omgang energi, som Morten han får, så han kan cykle rigtig hurtigt.
Vi er respirationsprocessen. Det, der er sket, det er, at nu har Morten siddet her 5 minutter yderligere. Han har siddet med en puls gennemsnit på 170 cirka, og en intensitet, der hedder 235 watt. Nu er vi rykket udenfor i det dejlige solskinsvejr, og her skal jeg regne Mortens kondital ud. Det første, vi skal bruge, det er hans makspuls. Men fordi vi kun har sat 2 belastninger på ham, så bliver vi nødt til at regne den ud, fordi vi ikke har målt den på ham. Og det gør vi ved at sige 208 minus 0,7 gange Mortens alder. Jeg kan lige tavleholderen sådan. Og Morten, han er 24 år. Og har jeg en lommeregner, som har regnet Mortens makspuls ud? Tror jeg. 191,2. Vi siger, at den er 191. Så det er Mortens makspuls, som vi skal bruge til at regne videre på. Den næste beregning, vi skal lave for at finde Mortens kondital, det er hans maksimale cykelarbejde. Og den finder vi ved hjælp af den makspuls, vi lige har fundet ud af. Vi har en formel her, som vi sætter værdierne ind i de værdier, vi har fundet ud af, mens Morten han cyklede. Og på den måde finder vi ud af, at han kan producere lige omkring 300 watt, når han når sin... skal vi regne Mortens maksimale arbejde ud. Og det gør vi ved at se på nyttevirkningen. Nyttevirkningen ved cykling er 23%, og det betyder, at det kun er 23% af Mortens samlede produktion af energi, der bliver omsat til rent faktisk at cykle. Resten det bliver udgivet som varme. Så for at finde hans maksimale arbejde, der tager vi det maksimale cykelarbejde, ganger med 100 og dividerer med 23. Og på den måde finder vi ud af, at Morten han maksimalt producerer lige omkring 1300 watt. Nu skal jeg regne Mortens maksimale arbejde ud til maksimalt arbejde i kilojoule per minut. Og det gør man med den her formel. Man tager det maksimale arbejde i watt, som vi regnede ud lige før, ganger det med 60, fordi der er 60 sekunder på et minut, og dividerer med 1000, fordi kilojoule, kilo står for 1000. Så hvis vi sætter tallene ind, lige omkring 1300 watt ind fra før, ganger det med 60 og dividerer det med 100, så bliver det 77,7 kilojoule per minut. Nu skal vi så regne Mortens maksimale iltoptag ud. Det gør vi ved at tage det maksimale arbejde i kilojoule per minut og dividere med 21,1. De 21,1 er et udtryk for, hvor mange kilojoule der bliver frigivet i Mortens krop, når han trækker 1 liter luft ind. Derudover lægger vi 0,25 til, som er så meget ilt, eller så mange liter ilt, han indtager per minut, når han ikke laver noget. Derfor kommer regnestykket til at se sådan her ud. Og det betyder, at Mortens maksimale iltoptag er 3,93 liter per minut. Og nu er vi nået frem til det hele handler om, nemlig konditallet. Det bliver målt i milliliter ilt per minut per kilo kropsvægt, som Morten han vejer. Det finder vi ud af ved at tage hans maksimale iltoptagelse, som var 3,93. Det ganger vi med 100 og dividerer med kropsvægten. Og vi har haft Morten på en vægt og fundet ud af, at han vejer 70 kilo. Når vi sætter det ind, så når vi frem til, at han har et kondital på 56,2. Det betyder altså, at Morten han optager 56,2 milliliter ilt i minuttet per kilo, han vejer. Woo! Morten så færdig med at cykle. Og nu sidder vi så her, Natasha og jeg. Og så kan vi jo lige finde ud af lidt, hvad det er, det hele er gået ud på. Hvad synes du, Natasha? Jamen altså, nu fik vi jo vurderet Mortens kondital til at være de der 56,3 stykker. Og er det godt eller skidt? Det er faktisk sindssygt godt kondital. Fordi eliteudøvere for eksempel, de har kondital, der ligger over 62. Ja. Så hvis du bare er over 62, så er du faktisk op på højde med eliten. Og det er Morten jo faktisk ret tæt på. Det er fandme fedt. Det er Hvis nu nice. at
Nu har Morten de der fede kondital, så kan jeg da ikke lade være med at tænke på, hvad nu hvis han røg? Eller nu ved jeg ikke, om Morten han ryger, men jeg tror ikke, han ryger. Nej, Morten han er kun til snus. Men Ja, det vil jeg også nok sige. hvis nu han røg? Ja, så havde Mortens kondital jo været væsentligt dårligere. Okay. Fordi det rygning, det gør ved lungerne, det er, at det går ind og påvirker, hvor meget ilt du kan trække ind i lungerne, og derved, hvor meget du kan få Det er ud de der i alveoler. kroppen. Det er alveolerne, vi snakker om, ja. Det er dem, der holder på ild, for at så kan sige. Yes. Og det påvirker, hvor meget ilt du så får ud til dine muskler også, som kondital jo er udtryk for. Altså godt nok, så har Morten jo det her fede kondital. Ja. Men hvis nu han skulle forbedre sit kondital, hvordan skulle han så det? Altså, det kunne Morten jo gøre ved at lave noget ekstra konditionstræning. Ja. Og det ville gøre ved hans krop, hvis han lavede den her ekstra konditionstræning, så han ville få et endnu højere kondital. Det var, at han ville få mere ilt ned i lungerne. Hans lungekapacitet ville simpelthen blive større. Derudover så vil han også få nogle ekstra røde blodlegemer. Og det er jo dem, der tager ilten fra lungerne og transporterer ud i blodet og ud til cellerne, hvor der så foregår respiration. Ja. Så hans muskler får simpelthen energi. Men konditionstræning, det er jo så, at man skal øge sine store muskler. Altså, man kan godt være bodybuilder for eksempel, men har et elendigt lortekondital. Ja. Okay, fedt. Nå. Nej, hold nu op. Jeg sidder lige og tænker over, fordi at så hvis Morten han har de her kondital, og så det bliver endnu bedre. Ja. Hvad så med hans puls? Ja, det er lidt sjovt med pulsen. Ja, Fordi den må jo blive højere, gør den ikke? Eller? det gør den faktisk ikke, nej. Nej. Den bliver lavere. Oh. Og det er fordi hans slagvolumen, den simpelthen øges. Slagvolumen, det er et udtryk for, hvor meget blod i hjertet det pumper rundt i kroppen per slag. Ah. Så det vil sige, at hans puls bliver ikke højere, fordi så skal det slå helt vildt mange gange. Ja. Men for hver gang det slår, så pumper det sindssygt meget blod rundt, hvis man har et rigtig højt kondital. Det er jo også fordi, at det er et muskel jo. Lige præcis. Ja. Så derfor så behøver det faktisk, så konditallet, eller pulsen, den vil falde, når konditallet stiger. Okay, cool. Nå, men det er jo fordi, at hjernen ikke har gået. For helvede! Vi var lige på! Ja, bare kør. Det der, det kører. Det vil jo sige, at hjertet, det kan to ting. Det kan slå kraftigere, og det kan slå hurtigere. Lige præcis. Da. Og kondital, der er det kraftigt. Ja, cool. Men alt det her hejs. Altså, kan der også være nogle fejl ved alt det? Kan der være nogle fejlkilder, som vi har overset? Ja, altså det kan der jo godt. Der kan for eksempel, så kan det, vi har haft et dårligt puls. Det ved vi jo ikke. Nej, om det er målt rigtigt. Lige præcis. Nej. Vi kan have regnet noget, der er forkert måske. Og en sidste ting, som måske, hvis der skulle være noget, kunne være den største fejlkilde. Ja. Det er, at måden vi har regnet Mortens makspuls ud på, det er jo med sådan en bestemt det er med sådan en bestemt formel, der er sat op til at kan regne makspulsen ud. Ja. Og vi ved jo ikke, om Morten han reelt set faktisk har en højere makspuls eller en lavere makspuls, end det her regnestykke viser. Og derved er hans kondital jo så anderledes, end det vi er kommet frem til. Okay. Så måske er han ikke så sej, vi ved det ikke. Vi ved det ikke, men lige nu er han. Lige nu er han sej. Fedt. Yeah, man. Splinter nye raske penge ud i Food Palace. Kloghed. Farfar. Den her går ud til børn med briller. Dem, der bliver kaldt stræber der. Dem, der går til ting i timen. Og rigtig svag og vidt det frikvarter. Dem, der er intelligent. Den mand er så intelligent. Hvad som helst han siger til dig, du ved det altid er intelligent. Alt hvad han siger, det er sandt. Hvad som helst han åbner munden med, er brilliant intelligent. Den mand er så intelligent. Tænker så det knaser, husker som en elefant intelligent. Alt hvad han siger, det er sandt. Tag en doktorgrad, så kan du blive hans praktikant. Jeg lover derfor, jeg det de kalder for psykosygt klog. Professor ringer til mig, når de skal spørge om noget. Mens jeg bruger mig som deres ideelle hoved. Militærets efterretning bærer mig knusekode. På universiteterne underviser de i ting som jeg har skrevet i min encyklopædi. NASA sender satellitter ud med mine ord, så universet tror at denne jord er intelligent. Han er så intelligent. Hvad som helst han siger til dig, du ved det altid er intelligent. Alt hvad han siger det er sandt. Altid interessant, altid interessant. Jeg er ekspert i
Kvantefysik, fin mekanik, nanoteknologi. Vi snakker matematik, pædagogik, hallucinogeniologi. Jeg er certificeret, autoriseret rumingeniør, Nobelpris modtagende, svagstrømsoperatør, intelligens. Mere end jeg kan være bekendt. Kloghed som er internationalt anerkendt. Helt ubekvemt at have så kæmpe stort talent. Og finde en skakmarker er aldrig nemt. Så lad mig høre dig, hvis du selv er rigtig klog. Så klog du